Yes, og vi vil så gerne lige præsentere lidt om Newtons lov og lidt friktion og acceleration og lidt godt. Og vi starter med den resulterende kraft. Og den resulterende kraft er summen af alle kræfter, der virker på et legeme. Det vil sige, at hvis man får to personer, der står over for hinanden til at skubbe til en bold, med samme kraft vil bolden ikke bevæge sig, da summen af kræfterne, der påvirker legemet, bliver udlignet, og bolden vil ikke flytte sig. Det kan ses her ved at sætte personen til at trække i hver sin retning. Vi tager en lille mand og en lille mand. Så vil de trække med samme mængde kraft, og der vil altså ikke ske nogen forskel i, hvordan i hvilken vej retning den her vogn den flytter sig, da summen eller den resulterende kraft er 0. Hvis vi sætter mere kraft på en af siderne, hvis vi sætter en rød mand mere til, så vil vi have 100 newton, der trækker i den ene retning, og den resulterende kraft vil altså give 50. Og det vil altså få vognen til at flytte sig i den her retning. Den resulterende kraft findes ved formlen F er lige med masse gange acceleration. Yes, og når vi så skal kigge på Newtons første lov, så lyder den, at den resulterende kraft på en genstand, den er 0. Hvis den er 0, så vil genstanden forblive i hvile eller bevæge sig med en konstant hastighed og retning. Og det kan vi også se her i samme forsøg med, at hvis vi sætter to mænd op, og den resulterende kraft den er 0, som er forces 0, så vil den altså bare forblive stille, og der vil ikke ske noget. Og det er fuldstændig lige meget, om vi så sætter store mænd på, og hvor de står på revet. Der vil ingenting ske. Der er den, som er forces, det vil være lige meget. Vi kan også rykke ham tilbage. Altså, yes. Den anden del af loven, det er så det med, at hvis vognen den allerede er i bevægelse, og der så kommer ny kraft på, så sum of forces den bliver ændret til 0, så vil vognen altså ikke stoppe og gå tilbage til stillestand, men den vil bare fortsætte i retning. Så vi kan vise det ved at tage en mellemstor mand i den ene side og en lille mand i den anden side. Så har vi sum of forces overvægt til den her side. Vi kan også sætte nogle values på, altså der er 50 newton med her. Men så kan vi tage ham her, som også trækker med 50 newton, og sætte ham på. Men så vil den konstante hastighed, som den havde fra før, den vil altså bare blive ved med at gå over til siden, og derfor så vil rød stadig vinde, da den ikke vil stoppe grundet Newtons første lov her. Yes. Newtons anden lov, den siger så, at hvis den samlede kraft på en genstand er forskellig fra 0, vil genstanden enten øge eller formindske sin fart eller skifte retning, eventuelt begge dele. Det vil sige, at hvis en genstand bliver påvirket med kræfter, hvis sum ikke er 0, så det kan vi sætte ham her til at sætte 50 newton på her, så vil han altså sætte den her vogn i bevægelse. Hvis kraften så ændrer sig til at være større i den anden retning, som vi kan se her, så begynder han altså først at tage fart af, for derefter, når farten er 0, at skubbe i den modsatte retning, altså vil der ske i det her retningsskift. Ud fra Newtons anden lov ser vi altså, at farten bliver ændret afhængig af kraften på genstanden. Hvis man så lige starter forfra her, så vil vi også kunne se, at jo tungere genstand, der bliver skubbet er, jo langsommere vil accelerationen ske. Hvor vi har 100 kilo her, så har vi accelerationen på den her fart, så man kan se går rimelig langsomt. Hvorimod hvis man nu kun har hende her siddende på 40 kilo, og sætter samme kraft på, så er accelerationen noget hurtigere. Friktion er altså så den gnidningsmodstand, der ligesom kommer mellem to objekter, når de bevæger sig op ad hinanden. Og det kan altså så ses, når vores lille mand her, han begynder at skubbe. Vi kan sætte lidt speed og lidt acceleration på, og lidt values. Så kan vi altså se her, lige nu, der har vi noget, vi har lidt friktion herfra. Den kan altså bevæge sig, vi kan bevæge på den lille pil herinde, så der kan vi bevæge modstanden. Så hvis vi sætter den ned under de 50, som han skubber med, så vil den altså ryge frem, og vi kan også tjekke underlaget, det bliver lavet om hernede, hvor det bare er is, og det er glat, der er der ingen modstand. Men hvis vi så sætter det op, og det bliver meget peaket, så bliver friktionen meget større, og vi kan også se her, at når han er oppe i speed, vi kan lige sætte lidt mere speed på, så er det lettere at se. Når den kommer op i speed,
så kan vi ændre på friktionen, og så bliver pilen altså længere i den anden side her, end den er her. Men en af de andre ting, som vi kan se ud fra det her, det er altså også, at friktionsniveauet, det afhænger ikke kun af, hvordan underlaget er, om det er pigget eller det er glat. Det afhænger altså også, hvor mange kilo der er på, så vi lige sætter vores ting på igen her. Så kan vi sætte nogle flere kilo på, vi kan sætte en lille boks på her. Der er masser af kilo på nu, så vi kan sætte noget kraft på. 500, bum. Men på grund af, at vi stadig har lidt friktion på, så kan han altså ikke skubbe det endnu, fordi friktionsforcen, den er stadig lige så stor som den applied force, altså den force han skubber med, den kraft han skubber med. Så hvis vi lige sætter den her ned, og får ham op i fart, så kan vi altså ændre friktionen fra ingenting til en hel masse, og så kan vi se, at friktionskraften bliver utrolig stor, og langt større end den var før, da der ikke var så meget vægt på. Så friktionen afhænger altså også af den vægt, som han ligesom skal skubbe.